Hej Anne C. Jeg vil gerne løse 3 delprøve 1 opgaver, som har været stillet til den skriftlige eksamen den 22.5. og den 30.5. henholdsvis 23 og 24. Og jeg starter med opgave 3 fra den 22.5. 23. Der kan I se, at vi skal vi skal bestemme f af 1 ved hjælp af grafen, og vi skal benytte et bilag. Så jeg hopper over til bilaget, som var i opgavearket. Og der kan vi så se grafen lidt større. Og her kan man så se, at det vi skal finde, det er f af 1. Så jeg går hen til x lige 1, og så går jeg ned på grafen for f og finder punktet, og så aflæser jeg så y-værdien. Og den må være minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Så f af 1 er lige med minus 4. Tilbage til min opgavebesvarelse, som er blank. Så nu skriver jeg så f af 1 er aflæst til minus 4 på grafen for f i bilaget. Og jeg kunne lige skrive det helt eksplicit, f af 1 er lige med minus 4 og markere med grøn skrift. Sådan. Det var svaret på A. Så kigger vi på B. Og der står det, at vi skal finde de værdier af x, for hvilke f mærke af x er mindre lige 0. Og vi skal begrunde svaret. Så f mærke af x er mindre lige 0, når tangenttællingen til grafen for f til grafen for f er, det kunne vi så kalde, tangenttællingen kunne vi kalde a, at den er mindre lige 0, fordi f mærke af x i punktet x, fx, det svarer til tangenttællingen. Og det kan jeg så aflæse, hvor det er henne i bilaget. Og det svarer jo så til, hvad bliver det, x lige minus 1, minus 2, minus 3. Her har vi en vandret tangent, og så er tangenttællingen af negativ, indtil vi når derhen, som er i x lige 2. Så det er jo så at sige, at f mærke af x er mindre lige 0 for x i intervallet fra minus 3 til og med x lige 2. Så det skriver jeg ind i min besvarelse af opgaven. Ja. F mærke af x er mindre lige 0 for x. Og det var 2 og minus 3. Jævnfør bilaget. Så det var den første opgave. Nu kigger vi på
Næste opgave, som også var opgave 3, men fra den 30.5.24. Og der er der kun et delspørgsmål, og der står, at vi skal bestemme f af 3 ved hjælp af grafen, og bestemme g af f af 3, og vi skal bruge bilag. Så vi har ingen forskrift for f, der har vi kun grafen. Til gengæld har vi fået at vide, at g af x er lige med kvadratrod af x. Så jeg starter med at aflæse f af 3 på grafen, og det gør jeg så på bilaget. Og det er jo så det her bilag. Så x lige 3, det må være der. Og f af 3, det er så y-værdien på det punkt, der ligger på grafen for f. Og det må så være 1, 2, 3, 4. Så det her, det er lige med f af 3. Tilbage til min besvarelse. Og der skal jeg så f af 3 er aflæst til 4 i bilaget. Og det skal også lige med et lighedstegn og markere med grønt. Sådan. Så det var første del, og så skulle jeg så også finde g af f af 3. Og det gør jeg så, at jeg skriver g af f af 3, og f af 3 har vi lige fundet ud af, at det er 4. Så det er g af 4, og g af x, det er kvadratrod af x, så g af 4 må være kvadratrod af 4, og kvadratroden af 4, den er 2. Så g af f af 3 er 2. Og så er vi færdige med opgave 3 fra den 30.5. Nu mangler vi så den sidste opgave, opgave 6 fra den 30.5. Og der har vi fået et andengradspolynomium. Og den forskrift skriver lige ind i min besvarelse, minus 2x. Der røgler jeg lige ud. Bup, bup, bup. Sådan, så kommer det ikke til at ske. Minus 2x i anden, plus b gange x, plus c. Og så ved jeg, at grafen for f har toppunkt i punktet, som vi så kalder t, med koordinaterne 1,5. Og nu skal jeg så finde b og c. Og det eneste jeg kender, det er jo så, jeg kan aflæse, at a er lige med minus 2. Og så kan jeg bruge, at formen for toppunktet, den hedder, at x top, det vil sige x-værdien til toppunktet, den er minus b divideret med 2 gange a. Og nu ved jeg, hvad det er, minus 2, og jeg ved, at x top, det er lige med 1. Så jeg erstatter
x topnet et tal, og a erstatter jeg med minus 2, og husker en parentes. Og nu kan jeg så lige regne en lille smule videre på det. Så der står minus b divideret med 2 gange minus 2, det giver minus 4. Og nu skal jeg så løse den ligning her med hensyn til b, så jeg ganger med minus 4 på begge sider, og så får jeg og så skal jeg videre heroppe. Ja. Minus 4 gange 1, det giver minus 4. Og minus 4 går ud med minus 4 herovre, så det står at minus 4 er lige med minus b. Og nu ganger jeg med minus 1 på begge sider. Så får jeg at 4 på venstre side og minus b gange minus 1, det giver så plus b på højre. Så b er lige med 4. Det kan jeg så lige hurtigt markere med grønt. Og nu mangler jeg så at finde c, og jeg har ikke brugt y-koordinaten til punktet endnu, som er 5 til toppunktet. Og jeg ved jo, at x-koordinaten er 1, så hvis jeg indsætter x lig 1 i forskriften her for f af x, jamen så ved jeg, at det skal give 5. Så f af 1 er lige med 5, ifølge oplysningen her. Og det er så også lige med minus 2 gange 1 i anden plus b gange 1 plus c. Og i stedet for at skrive b, kan vi så skrive 4. Så jeg bytter lige rundt på, jeg skriver det her ligesom 5 på venstre side. Og så skriver jeg så f af 1, som så er minus 2 gange 1 i anden, plus, og nu skriver jeg så 4 gange x-værdien til toppunktet er lige med 1, plus c, som jeg ikke kender, og så regner jeg lige lidt på det. Det er stadigvæk lige med 5. Minus 2 gange 1 i anden, det giver minus 2, plus 4 gange 1, det giver 4, plus c. Og minus 2 plus 4, det giver plus 2. Og nu trækker jeg så 2 fra på begge sider. Så får jeg at c er lige med 5 minus 2, det giver 3. Og hvad stod der, jeg skulle? Der stod, jeg skulle bestemme tallene b og c, og det har jeg gjort. B er 4, og C er 3. Og det kunne jeg så lige skrive i en afsluttende konklusion. Tak for denne gang.